Jeg hedder Jeppe, og jeg er medejer af Madsynergi. Madsynergi producerer varer til en lang række restauranter og firmaarrangementer, primært i København, men på arrangementssiden dækker vi hele Danmark. Vi startede i 2008 i København i et mindre lokale og voksede på et tidspunkt ud af det. I den forbindelse var vi på ferie i Faxe Kommune og holdt 4 dages ferie, hvor det regnede, og vi lå og kørte lidt rundt i området. I den forbindelse kom vi forbi Roholte, hvor der var en efterskole til salg. Og det undrede vi os lidt over, for det er ikke hver dag, man ser det. Men vi kom også til at stå og kigge lidt ind ad vinduerne og så, at der lå et helt produktionskøkken, som vi godt kunne bruge på det tidspunkt, fordi vi manglede noget mere plads. Og 14 dage efter ferien, så havde vi købt Roholte, hvor vi hører til i dag. Og i dag er vi 30 ansatte, der producerer en masse mad. Vi producerer ca. 16 ton mad om måneden, fordelt på forskellige restauranter, også nogle detailbutikker og arrangementer. Vi har, siden vi flyttede herned, haft et tæt samarbejde med Faxe Kommune. Næsten fra vores første dag hernede blev vi indkaldt til et møde med kommunaldirektøren og borgmesteren, Knud Erik, hvor vi havde et par timers møde på deres kontor. Og det har været enormt givetigt, fordi vi ligesom har haft en direkte linje, hvis vi har haft de mindste problemer, og ligesom har haft en personlig tilknytning også til kommunen, og det har betydet meget for os igennem tiden hernede. I løbet af de seneste års tid har vi også begyndt at arbejde mere sammen med Business Faxe, og kan også se, at vi kan få en del ud af den fusion, som kommunen og Business Faxe er ved at lave i forhold til varetagelse af vores interesse som erhvervsdrivende i kommunen. Vi har arbejdet meget intenst med ligesom at øge vores omsætning og volumen igennem hele vores tidsforløb. Fra vi startede i 2008, hvor jeg selv stod og var den eneste medarbejder, til vi i dag er 30 ansatte, har omsætningen jo selvfølgelig også løbende vækstet. Vi omsatte sidste år for 20 millioner, og det er nogenlunde det samme som året før. Vi er dog ved at konvertere rigtig mange af vores kunder fra at være arrangementskunder til også at være de her halvfabrikatskunder, som vi ved, der kommer ind hver uge, og det giver en god stabilitet i vores forretning. Og det vil vi arbejde rigtig meget videre med i 16. Vi har lavet en masse tiltag på ombygningssiden og på godkendelsessiden for Fødevarestyrelsen til, at vi kan varetage større og mere kontinuerlige kunder. Og det forventer vi, at vi får rigtig meget ud i 16, 17 og 18. Vores plan er inden for de næste 3 år at skal hæve omsætningen fra 20 til 30 millioner. I det nuværende hus, vi har her, er vores forventning, at vi kan omsætte for 40 millioner. Og det skulle vi meget gerne nå inden 5 år.